Det ser godt. Det er lige meget for at kæft, det er da ny. Thank you.
Binario 5. Ja, så tager det en halv time at læse en. Kan bestemme, hvor man står henne. Sådan. Ja. Men det her, det er jo også... Jeg har bare lige stået skulder og hovedet. Den er på den. Nå, ja. Ja, tak.